Hej, jeg hedder Martin, og jeg er ejer af Teknørden. Jeg har det med at lege med droner, og det næste skud på stammen, vi skal lege med her hos Teknørden, er Mavic Mini. Denne video den fortæller bare en lille smule om, hvordan starter du op, når du først har taget den ud af kassen. Hvad skal du lige være opmærksom på, og så videre. Vi starter med, at lige så snart vi har taget den ud af pakken, så har vi lidt forskellige ting på. Der sidder sådan en beskytter for at beskytte kameraet og gimbalen, og den tager du bare af. Så åbner vi selvfølgelig op her. Og det giver lidt sig selv, hvordan man hvad for en rækkefølge man tager i, fordi hvor du først gjort det forkert på den ene måde, jamen så kan du ikke køre videre med armene. Men sådan her er den foldet ud. Bagpå har vi en låge til batteriet, og lige under lågen sidder der et indgang til et ladestik og indgang til SD-kort. Sørg for at få købt et godt SD-kort med mindst 64 GB hukommelse, og så sørg for, at det har en hurtig datahastighed. Så følger du selvfølgelig også en fjernbetjening med. Ind i fjernbetjeningen her, indenunder der er der et par små dimser, som gør, at vi kan køre et joystick. Så de sidder ligesom der, og der følger også et par ekstra med i pakken, når man åbner den. Så følger der en stribe kabler med, sådan nogle her. Den her har USB-C i den ene ende og så videre. Og det er alt efter, hvad for en telefon du har. Jeg har en iPhone, så jeg har et iPhone-kabel i den ene ende. Og den anden ende skal så sidde her på siden af fjernbetjeningen. Bum. På med telefonen. Meget fint og fornøjt. Og så er det noget, der virker. Næste skridt er så at få downloadet appen, der hedder DJI Fly. Og lige snart den er downloadet, så tænd for fjernbetjening, tænd for dronen, og så for det hele forbindelse. Der følger også et par ekstra propeller med. Et enkelt, eller to sæt, kan man sige, eller et. Der er to. Der er fire propeller med til to sæt. Er det fremmede udlægger, hvordan du tæller det? Der er fire her. Og så er der en lille skruetrækker, lille stjerneskruetrækker, som når du skal til at skifte propellerne. Det er det, der er med i standardpakken, som vi har, har med at gøre her. Hvordan du starter dronen op med appen og så videre, den tager vi i næste video. Yes, tak fordi du fulgte med. Kig med i video nummer 2, der tænder vi for dyret.